Var det lige sådan lidt den der med lige at huske, at man ikke kan... Du skal masten! Svisk! Hvordan kan du sige, at jeg hedder masten? Jeg kan lige, hvor fornærmet du bliver. Ja, selvfølgelig gør det. Det svarer til at sige, at du hedder Kaur. Don't you ever call me that again? Oh.